piger. I dag der vil jeg vise jer en masse skønne veganske produkter. De her produkter er nogle af mine favoritter. Der er lidt billige ting og lidt dyre ting. Så ja. Men til at starte ud med, så vil jeg vise jer nogle af de lidt billigere ting. Min hverdagsfoundation, det er e.l.f. Tinted Moisturizer. Jeg bruger den her hver dag stort set. Der er SPF 20 i, så den også passer på min hud. Og den er bare dejlig nem og giver en god, hvad det hedder. Sammen med den bruger jeg min High Definition Powder, som bare er en dejlig naturlig, lidt sådan glitter, shimmer highlighter, som ja, bare passer rigtig godt til hverdagsbrug. Og så har jeg min Wet n Wild Concealer. Den her er lidt for mørk til mig, men det ved jeg også næste gang så. Men den er også rigtig god og billig også oven i det. Så har jeg mine Foundation Drops fra Gosh. Og de her bruger jeg, hvis jeg synes, at jeg godt vil highlighte lidt mere under mine øjne, eller jeg synes, at min foundation er lidt for mørk. Det kan godt ske faktisk. Og så lidt over til det måske lidt dyre. Jeg var jo i Sephora og gik amok, for at sige det mildt. Aldrig nogensinde har jeg brugt så mange penge på makeup. Men det er nok de bedste penge, jeg har givet ud nogensinde, tror jeg, når det gælder makeup. Det er Too Faced Born This Way Foundation og The Hangover Primer. De her to i kombination er nok noget af det bedste. Jeg er så glad for, at jeg har købt dem her. Den her virkelig giver fugt til din hud, og altså den er bare god. Altså jeg ved ikke lige, hvad præcis det er, den gør, men den gør i hvert fald bare, at din foundation virkelig bare stikker, altså virkelig klister til din hud. Jeg ved, det lyder lidt underligt, men den sidder i hvert fald bare fast, og den gør bare, at det hele ser meget mere smooth ud, så det er så også med den her. Jeg tror de lidt begge to er med til, at det hele gør det lidt mere perfekt. Samtidig med at jeg købte de to ting, så købte jeg også Kat Von D's Tattoo Liner. Det er nok den bedste eyeliner, jeg nogensinde har haft. Jeg er ikke så vild med børsten eller applikatoren, fordi det er sådan en filtip. Og det er jeg ikke vant til, så den skal jeg nok bare lige øve mig lidt mere på, tror jeg. Og så købte jeg, hvad det hedder, Better Than Sex mascara i den vandfaste version. Den er Better Than Sex, jeg behøver ikke sige mere. Jo, du får den ikke af, hvis du bare bruger mindre vand og sæbe. Du skal have en make-up fjerner til vandfast, eller bruge olivenolie, som jeg bruger. Fordi altså, du kan ikke få den af ellers. Eller jo, det kan du godt, men så ender det med, at du hiver alle dine øjenvipper ud, og det er ikke så godt. Og så det jeg også købt var Kat Von D's Liquid Lipstick i Berlin. Ja, Berlin. Og jeg havde desværre ikke mulighed for at købe den anden, jeg ville have, som jeg ikke lige kan huske, hvad hedder. Fordi de var udsolgt simpelthen, desværre. Men jeg er helt vild med den her tekstur og måden, den er lavet på. Altså det der inde i, fordi den sidder bare fast, og læberne føles ikke tørre, og det... Ja, og så sidder den på hele dagen. Sammen med Kat Von D's læbestift, der bruger jeg tit Jeffree Stars Celebrity Skin. De her to i kombination, som I kan se her på læberne nu, det er simpelthen bare et favorit. Jeg synes, det ser så naturligt ud, og det er ikke noget, der ser alt for malet ud. Jeg kan også godt lide dem hver for sig, men sammen er de altså bare perfekt. Det næste, jeg vil vise jer, er noget, jeg næsten lige har fået hjem, som... Jamen, jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke har købt det før. Det er Tinted Brow Gel
fra Anastasia Beverly Hills og deres Brow Wiz. De er simpelthen bare... Det er nok noget af det bedste, jeg nogensinde har købt til mine bryn. Farven passer perfekt, det er måske også lidt af det, der gør det. Jeg har den i Ebony, og nu ved jeg ikke helt, hvordan det udtales. Men der står Granite. Jeg ved ikke, hvordan det udtales. Men den er i hvert fald... Den USA. Det ved den ikke. Men de er i hvert fald rigtig gode, og jeg har dem også på min bryn i dag. Bruger ikke andet. Så det er også rigtig, rigtig fedt. Så købte jeg også deres Sweets palette, den helt nye. Helt fantastiske farver. Det er simpelthen bare en dejlig farve. Og der er sådan lidt forskelligt. Der er en, der hedder Marshmallow, og Sassy Grape, Butterscotch, tror jeg det udtales, og så Taffy. Det er nogle rigtig lækre farver, og de passer bare til hvert humør, synes jeg. Også rigtig god formler. Jeg synes, det er nogle rigtig gode farver. Også måske lidt af min hverdags highlighter. Jeg elsker highlighters. Det er fra Phoebe's Makeup, som er en butik på Etsy, som laver håndlavet makeup. Den er simpelthen så fin. Så flot. Så det bruger jeg også hver dag. Til at putte foundation highlighter på, der bruger jeg min Spectrum blending brush. Den er simpelthen så dejligt blød og så nem at blende med, og den er bare lækker. Så den er også rigtig god at have. Og nu hvor vi er med applicator, så har jeg også min beauty blender. Den er helt ny. Så jeg tænkte hellere ville vise jer den, end den brugte. Den er sådan lidt... Den er lidt farvet, lad os sige det sådan, selvom jeg har lige vasket den. Men den er jeg også rigtig glad for. Og så tror jeg, vi går til setting spray. Jeg laver min egen af glycerin, E-vitamin og rosenvand. Og sådan almindelig vand. Det er nok... Jeg gider ikke betale penge for det, så... Jeg laver min egen, og det fungerer altså fint. Og jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for det, fordi jeg kan lave så meget jeg vil. Jeg kan lave den så klistrende, som jeg nu vil have den skal være. Så ja, setting spray DIY. Works well. Og så til hudpleje. Murat Cleansing Wipes. Lidt dyre, men jeg synes de er rigtig gode. Og hvis du skal passe på din hud, og det skal du allerede begynde på i dine teenageår, for faktisk at være ærlig. Så de her, de er til acne prone skin, står der. Jeg er rigtig glad for dem, for de fjerner alt makeup. Og bare efterlader din hud dejligt blød og renset. Og de kan måske godt være sådan lidt harske i lugten, men jeg synes, de er gode. Creme, der bruger jeg Body Shops Seaweed Mattifying Day Cream til Combination Oily Skin, står der. Ikke set før. Nå, men den er jeg også rigtig glad for. Den får ikke min hud til at bryde ud, så det er virkelig fedt for en gang skyld. Og til at rense min hud, når jeg virkelig skal rense den, så bruger jeg Ole Henriksens tip om eukalyptusolie. Fylder vasken med varmt vand, varm lunken vand, og så putter jeg 3 dråber eukalyptusolie i, og så sprøjter jeg mit hoved til med det her vand her 15-20 gange. Og det er sådan set det, jeg gør. Så ja, det var mine favoritter. Og ja, man kan altså sagtens leve veganisk, og så samtidig have nogle rigtig gode produkter, som også gør, at du ser pisse godt ud. Så det er ikke så svært. Og man skal lige lære at kigge efter. Jeg håber, at I kunne bruge det her til noget. Så tror jeg, jeg vil slutte af, for ellers bliver den her video alt for lang.